Nu bliver det endnu mere hverdag i køkkenet. Jeg er så klar. Jeg skal bare have et køkken og nogle råvarer, og jeg vil bare gerne have lov at lave noget mad nu. Jeg hedder Anders. Jeg er 47 år gammel. Jeg kommer fra Roskilde. Jeg har det godt med madkonkurrencer. Jeg har været med i nogle stykker efterhånden, og jeg synes, det er svært skægt. Det er skægt, når nogle andre sætter rammerne for, hvad jeg skal. Her er en blåskimmelost, en gammel gulerod og en pakke smør. Du har 12 minutter. Værsgo, gå i gang. Jeg tror, at Anders kan vinde det her, fordi han udover at være rigtig god til at lave mad og kunne sådan de helt klassiske ting, så kan han også noget med at sammensætte nogle smage, som er måske på papiret lyder helt mærkeligt, men som bare falder ud og bare smager sindssygt godt. Jeg skal lave makrelmadder. Det kalder jeg det. Det er jo i virkeligheden ikke makrelmadder, men det er den her mus, som jeg står og rører nu, som er lavet af røget makrel, græsk yoghurt, saltet citronskals med det her, salt og peber. Det fyldes ned i de her små blade af Sankt Hansurt. Så kommer der en sifon af rygeost og sødmælk på, og der kommer lidt sirup med koriander og sennep i, og så nogle sprøde rugbrødsflager og lidt agurk vendt i dip. Og så håber vi, at de der dommer bliver glade for det. Anders, makrelmad? Ja. Jeg kan ikke vente. Jeg glæder mig virkelig til at smage det. Jamen, det er jeg da glad for at høre. Jeg tror, det smager godt. Som om vi skal holde os lidt tættere nede. Er det okay, vi lige kommer ned og forstyrrer festen? Det er min nye kollega. Hvad er der med jer? Nej, så ved du hvad, Anders? Du får mit ja lige her. Værsgo. Ja, tak. Det der, det er simpelthen for godt. Så I skulle sige, hvad I vil. Anders. Makrelmad. Ja. Højt at flyve. Dybt at falde. Det har du sgu ikke hørt om. Det smager skide godt. Det bliver et kæmpe ja for mig. Ja, tak. Det der, det er et stensikkert ja. Vi glæder os til at se, hvad du kan lave. Mange tak.